Jeg hedder Emil. Jeg er 24 år gammel. Jeg har spillet golf på konkurrenceplan siden jeg var 13. Og med alt, hvad der dertil hører af mentaltræning og rådgivning i alle former. Sponsorsnakke og fremtidsplaner og målsætninger. Det kan jo godt lyde lidt mærkeligt, men faktisk så, selvom et golfsving kan se sådan rimelig, simpelt ud, og nogen tænker, at det ser da meget nemt ud, så er hver eneste lille brøkdel af dit sving, det er en velovervejet proces, og der er en tanke bag hver eneste lille bevægelse i dit sving, som man har lavet sammen med træneren. Når du sådan er færdig med at tænke, hvad gør jeg godt og dårligt ved det slag, så begynder man jo automatisk at tænke i, hvad man skal i det næste slag. Det gør man lang tid, inden man når op til bolden. Man visualiserer sig slaget. Man får en fornemmelse af, hvad kræver det at få den her bold i hul? Hvordan skal jeg føle det i min krop? Der er jo mange, der mener, at golf er sådan ret identitetsskabende, eller hvad man skal kalde det. Hvis du ikke ved dig selv det godt, sådan underforstået i hvert fald, så kan man ikke præstere. Man er nødt til at lære at guide sig selv op til at præstere. Det var god. Det var birdie. Den vil man gerne have.